Omkring en time efter, at prins Henriks borger var ankommet til Christian den 9.'s palæ, gik portene op, og udkom kongefamilien, som ville se de mange blomster, som medfølgende danskere har lagt til ære for prinsen. Alle i kongefamilien er naturligvis rørte over den opmærksomhed, som danskerne udviser, og specielt kronprinsesse Mary og prinsesse Marie var meget påvirket af situationen. Da alle havde fået set de mange blomster, forlod kronprinsparet og deres børn blomsterhavet og gik herefter tilbage til Frederik den 8.'s palæ. Derefter gik prins Joachim, prinsesse Marie og deres fire børn tilbage til Christian den 9.'s palæ, som er det palæ, hvor borgen med prins Henrik skal stå, indtil den i morgen aften vil blive kørt til Christiansborg Slotskirke. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.